I dag skal Senior sammensætte den perfekte mand. En efter en kommer der en dreng ind, hvor Senior skal matche ham til tre forskellige kategorier. Kategorierne er tøj, hobbyer og yndlingsartist. Til sidst, når Senior har valgt sine fem forskellige typer, skal hun altså vælge, hvem der er den perfekte dreng. Kan man gætte, hvad en person lytter til, baseret på deres udseende? Lad os finde ud af det. Noget, vi måske lige skulle snakke om, inden vi sådan begynder med alt det her, ikke? Det er jo, at sidst du var med i min video, der valgte du jo 1000 kroner frem for Dingo. Ja. Det er godt, det der. Det er godt. I'm out. Farvel. Der var mange faktorer, der spillede ind, men okay. Jeg er sikker på, at vi finder den perfekte mand i dag. Men perfekt? Absolut fornøjelse. Jeg føler, vi skal nu. Bro, han står som en NPC. Lad være. Hvad tænker vi tøjet? Det er jo det, der er ret mange valgmuligheder herovre. Jeg føler, vi skal i gang i nogle spørgsmål. Hvor gammel er du? Jeg er 20. Et navn? Frederik. Hvad skriver Frederik her? Okay, bro, du kan jo ikke fuck, altså sådan, så fordi han hedder Frederik, har han noget bestemt tøj? Ja, du kan allerede lidt sådan associere En stil med det. Hvad leder du efter i ligesom et perfekt outfit, hvis du skulle finde en perfekt mand? Noget, der ikke er for basic, Men det er heller ikke for wild. Vi skal ikke ud i de der Clarks derovre. Det, okay. Vi skal ikke have sutsko på. Jeg er enig. Ikke i dag. Jeg er enig. Der er lidt makeup på den her trøje. Okay. Er det et red flag eller et green flag for en pige? Det er jo spørgsmålet. Det vil jeg ikke kommentere på. Det er meget individuelt, om man vil gå med makeup. Okay, jamen okay, fair nok. Altså. Men jeg er rimelig sikker på, at det er den her. Ja, okay. Simpelthen. Det er et sæt, og jeg føler bare, at han skriger lidt på sæt herovre. Og han ser også tilfreds ud. Du ser tilfreds ud med det her. Kveldtoppen smiler. Ja. Ja, jamen så lad os se, om det er det rigtige hobbiten. Vil du have så skoene? Simpelthen. Okay, hvide sokker. Det er anderledes end før. Det er anderledes end før. Wow. Helt det der drippy. Manden står i en kedeldragt. Han ser fucking stilet ud. Det er ikke for sjov. Okay, hvad hedder du? AJ. AJ. Hej AJ. AJ from the O. Skud ud. De hvide sokker, det siger meget om, hvilket outfit han er på resten af delen, eller hvad? Jamen, så ved jeg, det er hvide sko. Så ved jeg, at vi har udelukket Clarks, og vi har udelukket de gazellesatænder der. Okay, hvorfor? Fordi der kan man bare ikke have hvide sokker i. Det har jeg bare ikke. Okay, fair nok. Du skal altid nogle match den sokker med sko. Okay. Hvis du har sorte sko på, så tager du sorte sokker. Hvis du har hvide sko på, så for helvede. Den er galt. Så lad os se her. Jeg har sorte sokker. Nej, så har du det selv sorte sokker. Står preacher, men hun er altså, det er skørt, det der. Der er noget, der kalder på mig herovre. Det, jeg er faktisk rimelig sikker. Ja. Han ser også tilfreds ud. Det er også ret stilet. Jeg vil ikke lyve. Ja. Nej, vi tager det. Yes, værsgo. Absolut fornøjelse. Næste levende billede. Er det mærkeligt at se næste levende billede? Hvad tænker du om det? Jeg synes, det er fint. Det er meget engagerende. Tak. Hvad tænker vi her? Nu føler jeg jo, at det er noget, jeg har set før. En fellow TikToker. Ja. Hvad tænker du sådan i forhold til din sammensæt, din perfekte mand? Kan du godt lide, at han er TikToker? Det er et red flag, det har vi jo snakket om. Det er et red flag. Det er ikke en god start, bror. Det er ikke en god start. Nu bor han tilfældigvis sammen med en, jeg kender ret godt. Okay. Så jeg føler, at jeg har en ret stor fordel her. Ved du, hvad han hedder? Han hedder Oliver. Hvad siger det om tøjet? Det er en ny teori, jeg har lært i dag. Ej, han kunne godt have Clarks på. Det kunne godt være sutskomanden. Kunne det godt være sutskomanden? Det kunne det virkelig være. The one and only? Jo, du er sutskomanden. Sutskomanden, han får den simpelthen. Clarks og sutskoene. Føler jeg ikke, han er tilfreds. Vi byder næste levende billede ind. Okay. Ja, kom. Ja, jeg føler, jeg er bedre til det, hvis vi skal være ærlige. Det var også fordi, du sagde, jeg skulle sige come on out. Det har jeg ikke sagt. Han er gazelletypen, tror jeg. Han er gazelletypen, hvorfor? Det, der er bare et eller andet, han kigger lidt på dem. Han kigger på dem? Ja, det ligner, han er ret tilfreds med de sko. Okay, så du sådan analyserer ham lidt faktisk. Hvad hedder du? Simon. Simon. Puha, Simon, det er ikke gazelle. Synes du ikke det? Nej. Det synes jeg ikke. Simon er Air Force. Jeg ved ikke, hvad jeg overhovedet. Jeg ved ikke engang, hvad min rolle er i den her video. Jeg er her bare og siger velkommen til næste levende billede. Det er jo dig, der vælger. Jeg tror faktisk, jeg er mest over i Air Force, men det er fordi, jeg ikke er så vild med de gazelle sko. Så det giver du til ham. Du siger basically, at han er grim tøjstil. Nej, det siger jeg jo ikke, fordi at der er jo nogen, der kan bære det. Jeg siger, at han kan bære det. Okay, jamen fair. Jamen fornøjelse. Vent, må jeg ikke lige se, om de er våde egentlig? What? Det er fordi, han er våde sokker. De er våde. Okay. Næste levende billede. Ikke? Come on now. Sorte sokker igen? Ja, tak. Og hvad tænker du her? Der er jo nogle forskellige outfits, du kan vælge mellem. Du kan jo vælge... Jeg ved ikke, om du er blind. Nej. Men der er ikke så mange muligheder. Okay. Ja, men der er et tilbage. Hvad tænker du om det? Tror du har ramt rigtigt? Hvad hedder du? Marcel. Hvor går du i byen? Sø. Vi har ramt rigtigt. Prøv at se. Du er så klam. Han ser også tilfreds ud. Du er så klam herpå, du er. Du er så klam herpå. Det er dig, der går mest på sø. Hold nu kæft. Det er lige dig også. Det her ikke. Det ligner ikke mig. Altså okay, Air Force'en er der. Jeg ser det. Det her, ærligt ikke. Det her synes jeg faktisk er det bedste outfit. Og jeg er enig. Ja, okay.
Spot on. Jamen simpelthen. Der er ikke så mange muligheder. Stik ham affættet. En flot fyr, der kommer ud tilbage, det kan jeg mærke. Søg hele lortet. Jamen elefanten i rummet. Det er, jeg vil godt blive enig om, det er nok ikke det rigtige outfit, du har sammen. Men det kan være, at han godt kan lide baggy jeans. Ja, okay. Og de er ekstra baggy. Okay. Ja, det er skørt, det her. Det er skørt. Men nu er vi videre til næste runde. Hobby. Hvilken hobby tror du, han har her? Vi har noget boksehandske. Vi har noget manga. Noget PS4, tror jeg, det hedder. Eller hvis jeg er helt væk. Noget PlayStation. Noget golf. Noget gaming. Jeg må sige, at du ligner en gamer. Ja. Han ligner en, der spiller LOL. Ligner lidt hinanden. I ligner hinanden? Okay. Føler, at det er den her. Også med det den skal du have med. Simpelthen. Ja, fornøjelse. Hvad tænker du? Det ligner jo ikke, at skoene passer. Nå, gør det ikke det? Det er rigtigt, faktisk. Det har slet ikke lagt mærke til. Det har slet ikke lagt mærke til. Okay. Men altså, det her outfit, du har valgt, vi kan godt blive enige om, det er et absolut forfærdeligt outfit lige nu til ham. Men hobby, hvad tænker vi? Altså, føler jeg godt, at han kunne give en et par slag. Kan du vise dit bedste bokseslag? Det bedste? Ja. Okay, jeg skal lige tage sådan et right hook. Okay. Der var power i. Det der var faktisk varmt. Det var faktisk crazy, det der. Så føler jeg også bare, at han spoilede, at det er jo ham. Ja. Han er bukseren. Kan du også lave en venstre hook? Altså, ja, I guess. Okay. Og prøv at se den her mund. Okay. Nu bliver jeg lidt i tvivl om, det er mig, der er bukseren, ikke? Okay, jamen simpelthen. Det gør jeg ikke, bare rolig. Okay. Du får bukserhandskerne. Ah, I see how it is. Det ser jo faktisk spotteren ud. Jeg vil sige no cap, men jeg føler faktisk, det er første gang, at du faktisk måske har ramt rigtigt. Ikke fordi jeg vil ødelægge det for dig, men det ser frisk, det ser lækkert ud, det her. Og nu skal vi jo så se, rammer du også rigtigt her? Hobbyen. Jeg føler jo faktisk, at han skulle have haft et gamer-headset. Men okay. Den har jeg udelukket. Okay. Og så føler jeg, at det, der er tættest på, det er jo en PlayStation. Simpelthen. Han ser ret tilfreds ud. Har du spillet OG Fortnite senere? Nej, ikke. Nej, du taber. Nå, vi ses. Men han er ikke enig. Jeg synes faktisk, det ser okay ud, men jeg føler, at den måde, han går i det, føler, at han ser meget utilpas ud. Nej, han var ikke så confident, nej. Vel? Nej, du er. Ja. Ja, okay, han er skidt i bukserne-agtig. Ja. To hobbyer tilbage. På den ene side, så kunne man godt tænke, okay, ham der, du ved, der er lidt sideskinning deroppe. Du ved, måske lidt wealthy, kan du følge mig? Lidt rig ude at spille golf. Du ved, måske det lidt divide. Det kalder bare ikke rigtigt på mig, synes jeg. Det kalder ikke på dig. Nej. Det er mere manga. Ja, jeg synes faktisk, at han ligner en, der er sindssygt dygtig til Nintendo. Jeg tror, det ikke er Nintendo Switch. Bro, det skal du virkelig ikke tage som et kompliment. Det mener jeg seriøst, for jeg det er skørt sagt. Jo, det, skørt det skal sagt. Du. Det skal du tage som et kompliment. Det er der ikke mange, der er. Okay, jamen så får ja, du ligner en, der er god til Nintendo. Det føler du ikke er et kompliment. Jeg har nok taget hjem fra byen, hvis det var det, jeg fik sagt. Fornøjelse. Elefanten i rummet. Han har ikke bukserne på. Hvad tænker du? Han er groet ud af dem på en time. Okay. Hun er en joker i dag, det kan vi mærke. Og der er én ting tilbage. Ærligt ikke? Nu har du valgt, og du kan ikke gøre anderledes. Nej, men jeg synes faktisk også, at golfhandsken matcher meget godt outfittet. Og så kan det godt være, at han ikke kan det på. Okay. Så det kan godt være, at jeg har fucket helt op, men hey, nu får han en golfhandske. Men så kan man jo sige, at så er der et eller andet, der matcher hos nogle andre. Okay. Hvad sådan i forhold til din perfekte mand? Golf, er det sådan en ting, du kunne se? Jeg synes faktisk, at golf er verdens kedeligste sport. Okay. Simpelthen. Jeg synes ikke engang, det er en sport. Du synes ikke engang, det er en sport? Okay, det er skørt. Og hun er TikToker og siger det der. Simpelthen, golfhandsken. Jeg tager den til ham. Tak. Værsgo, jeg har respekt for sporten, bror. Det skal du bare lige vide. Simpelthen, gamer, der står i det mest baggy outfit, jeg nogensinde har set i mine 23 år på den her planet. Hvad tænker vi om manden indtil videre? Er det her noget, er det noget, der smager? Indtil videre har jeg jo ramt 100% rigtigt. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Okay. Hvad med sådan en gamer-drenge? Er det noget, du godt kan lide, eller hvad tænker du? Det er ikke noget, jeg har gjort mig så meget i, må jeg sige. Det kan noget, 100%. Det kan noget, 100%. Nu er vi over i yndlingsartisten her. Og skal jeg lige hurtigt brief, hvis det er, du ikke ved, hvem de forskellige er. Ja, kom med nogle navn. Min bedste ven, Oliver. Tror ikke, jeg har hørt om dem før. Lil Tekka, The Weeknd, Tory Lanez, Chilli. Hvad siger vi? Først og fremmest, hvem er din yndlingsartist af dem her, hvis du skulle vælge en? Jeg tror, jeg vælger Chilli. Chilli? Ja. Okay. Sikkert valg. Det er meget white girl sagt, det her. Og hvad tror du, han lytter til? Nu hvor han går på Hive og Rumors, så føler jeg, at vi er på en dansk artist. Mm, ja. Hvad spiller du? Altså, gamer. Hvad kan det med musik at gøre? Okay, associerer det med musik. Ja, vi lader hende. Okay. Du har Casey. That's my dog. Okay, gik til det der seriøst. Hvad tænker du? Ja. Man kan lige hurtigt sige hans navn. Det er Lil Tekka. Ja, okay. Ja, det havde du ikke regnet med. Nede i venstre hjørne. Tory Lanez. Nej, men jeg respekterer det. Hvad føler du, de her to typer er for nogle slags typer?
Men hvad siger, jeg kender dem jo ikke så personligt, som du gør. Nej, nu tænker jeg på dem, der lyttede til dem. Altså, så personligt, jeg kender sgu da ikke The Weeknd. Du taler også med Kian. Ja, jeg er tight med Kian, det er rigtigt. Det er rigtigt. Meget stille og rolig type, der er vild med The Weeknd. Ja. Sidder derhjemme, jammer sammen med sin kæreste. Ja, ja. Okay. Chili, han går på Hive eller Rumors. Okay, ja. Han går på Hive eller Rumors. Går du på Hive eller Rumors? Nej. Ludtikke. Ludtikke? Hvorfor? Det ved jeg ikke, det vil jeg ikke rigtig kan... Jeg kunne ikke forestille mig nogen af de andre på. Okay, ja. Jeg kan godt se det lidt, måske. Jeg kan måske godt se sådan lidt det der Ludtikke-vibe. Ja. Ja. Han er ikke tilfreds. Han er virkelig ikke tilfreds. Jeg tror bare, at den der sko, den lever rent-free. Fornøjelse. Simpelthen Ludtikke. Okay. Det ligner sådan en... Hvorfor skal han stå sådan her? Han er vant til det, han er vant til det. Han sidder sådan der hele dagen. Og hvad tænker du så? Typen musik her. Skal jeg guide dig lidt igennem det? Kom med det. Fordi nu kan jeg godt mærke, at det ikke er gået så godt i dag. Okay, det synes du ikke. Clarksene her, det tænker jeg sådan lidt, okay. Jeg tænker faktisk lidt The Weeknd, sådan, du ved. Jeg kunne godt, du ved, slappe af, lytte til lidt The Weeknd. Sweateren, The Weeknd. Bukserne, The Weeknd. Mit udgangspunkt, det er The Weeknd. Så du har faktisk allerede sagt, hvad du synes? Jeg har allerede sagt, hvad jeg synes, men på samme tid, så kunne jeg godt forestille mig, at du ved, prøv at se ham, ikke? Altså, så smiler lidt, du ved. Han kunne godt være sådan en, du ved, og jeg lytter til Tory Lanez, bare fordi han kan sige, at jeg lytter til Tory Lanez type shit. Kan du følge mig? Nej. Jamen, så whatever, kør det show igen. Kør det show igen, kør det show igen. Ja, okay. Jeg føler, du var korrekt med det første. Yes, okay. Jeg skulle bare stoppe med at snakke. Ja, du skulle bare tid stille. Manga-bøgerne. Det er ikke fordi, han ser sådan mega glad for dem, vel? Jeg tror, det er outfitter, han ikke er glad for. Jeg tror, han er vild med manga-bøgerne. Til gengæld synes jeg ikke, der er nogen artister. Jeg kan slet ikke sammensætte nogen af de der to på ham. Nej, og det synes jeg er problematisk. Altså, det er virkelig problematisk, det her. Nævn én chili-sang. Det er ikke chili. Det er ikke chili. Jeg kan ikke komme i tanke. Jeg kan godt komme i tanke om rigtig mange. Nævn én Tory Lanez-sang. And this is just the intro. Ja! Okay. Det er bare... Jeg gav den. Ja, okay. Ja, værsgo. Golfhandskerne matcher også bukserne, faktisk. Det var også det, du sagde tidligere. Som han så ikke går på. Er han en chili-mand? Kan du nævne en chili-sang? Som en ikke-fan. Skarp lys. Skarp lys. Okay, den er lige. God sang. Kan du godt lide den? Jeg elsker den. Det er den bedste sang, nogensinde udgivet dansk musik. Mm. Ja, jeg sagde det. Chili... jeg ved det sgu ikke, senere. Så må jeg bare sige til dig, at der er ikke så mange andre... Der er ikke så mange andre valgmuligheder. Er det så at give ham chili? Og så sige, at han kan en sang, det må være hans yndlingsartist. Det kan være, at det bare det har gjort ham til fan. Det fortæller lidt om mange chili-fans. De kan en sang. Simpelthen, så har vi været alle igennem. Tror du, du har ramt rigtigt på nogen? Der er nogen, hvor jeg føler, at jeg er rimelig spot on. Ja. Det her, det er jo dit valg. Det er det. Og nu skal vi finde ud af, hvor mange du har ramt rigtigt. Så hvis jeg siger, tag hånden op. Hvis Xenia, hun har ramt alle tre ting rigtigt. Nu. Der er stille i studiet. Ræk hånden op, hvis Xenia, hun har ramt to ting rigtigt. Simpelthen, ja. Ræk hånden op, hvis Xenia, hun har ramt én ting rigtigt. Okay, dejligt. Dejligt. Og ræk hånden op, hvis hun har ramt alt forkert. Simpelthen. Okay, det var okay. Hvad siger du selv? Skuffende. Jeg havde klart regnet med mere. Hvis du skulle lave en perfekt mand ud for de tre forskellige kategorier, hvad ville du så vælge? Der føler jeg jo, det er, sådan, det er lidt bredt. Jeg kan ikke vælge én. Der er nogen, der har tøjstilen, der er nogen, der har hobbyen, og der er nogen, der har musiksmagen, men der er ikke nogen, der har det samme. Skal vi lige hurtigt gentage koncept? At du skal vælge én? Jeg føler, outfit og musikwise, så har Oliver den derovre. Simpelthen. Oliver har... Vi skal væk med controlleren. Simpelthen. Oliver, vælger du, hvis det var, skulle være den perfekte mand ud for kategorierne? Drenge, må gerne tage jeres rigtige hobbyer med. Jeres rigtige outfit og jeres rigtige yndlingsartist med. Drengene er simpelthen omklædt til deres rigtige ting igen, og genstandene og artisterne. Men lad os starte herude. Ja, for det første, vi kan godt lige snakke om, det var absolut forfærdeligt gjort, og nu ser det i det mindste normalt ud. Jamen altså, The Weeknd er min yndlingskunstner, og så har jeg også spillet golf i mange år, så derfor er det fint. Hvad tænker du om hendes udsagn om, at golf ikke er en sport? Ja, det var faktisk virkelig wild. Ja, det er rigtig wild. Det kan jeg godt forstå, bro. Jeg kan godt lide noget tjekke, obviously, og så selvfølgelig. Jeg kan godt lide at smadre min roomies i Mario Kart. Jeg ville egentlig bare tage mit maleri med, men jeg kan godt lide anime. That shit's gas. Ja. Altså, jeg er jo ikke musikfest. Det kan jo være, at jeg kom med, så... The Weeknd er også en fin kunstner, men jeg har bare lidt mere chili med, så... Thai-boxing. Ja. Det er ikke helt forkert, men det er fedt. Chili, det er ikke helt forkert. Golf. Jeg spiller lidt golf, men kun for hygge. Ja. Jeg gamer meget, ja. Derfor headset.
Simpelthen, det var afslutningen på videoen. Jeg ved ikke, hvad vi har lært af det her i dag. Kan du komme med nogle refleksioner? At man selvfølgelig ikke skal dømme folk ud for det. På sådan, hvor, altså, der er ingen, der er ved at cancel dig. Sådan, du kan godt bare... Du kan... Jeg kan ikke blive cancelet igen. Vi ses næste gang. Det kommer ikke med, det der. Det kommer ikke med.